Hej, det er Alex. Velkommen til min lille Vanilla 1.13 singleplayer-verden her. Der har været alt for varmt, så jeg kunne optage her i den her meget varme august, eller juli måned. Så jeg har spillet lidt. Jeg fik lyst til at spille 1.13, da det kom frem. Og det har jeg gjort her et stykke tid. Og det her, det er så den verden, jeg er endt med. Eller ikke endt med. Det er det her, jeg er kommet til, lad os sige det sådan. Jeg spiller den bare, jeg spiller den lidt på stream, jeg spiller den off-cam. Jeg tænkte, vi kunne lige kigge på den i dag, men jeg skal lige starte med at have nogle nye støvler. Protection on breaking, det er godt, så skal vi bare have de andre ting. Riptide, det er til den der kastedims. Efficiency, ja, det er godt nok. Ja, vi vil egentlig gerne have self-touch, men det er faktisk. Protection 4, den er altid god, og efficiency 4, okay. Så jeg har ingen støvle, jeg vil egentlig gerne have feather falling på. Men det må jeg se, om jeg kan få på et andet tidspunkt. Lad os lægge de her ting ind. Har vi feather falling her? Det har vi ikke. Jeg har ikke kommet så langt endnu. Jeg har spillet lidt tid her, men ikke så langt endnu. Så jeg vil lige lave nogle bedre tools her. Se, den der, den har kun efficiency. Nu har den efficiency 5 on breaking. Så den er god nu. Og den der, den kan få. Se, den kan få efficiency 5, så er den rigtig hurtig. Så skal vi bare silk touch på den. Jeg har en silk touch hakke her. Jeg har ikke mending endnu. Og jeg har en fortune hakke herover. Ellers så har jeg bare. Svært, det er rimelig godt. Sharpness, sweeping edge. Der mangler mending på det her, så er det rigtig godt. Og en bue her. Og jeg render rundt med en masse pile. Det behøver jeg ikke. Jeg behøver kun have en. Men når jeg caver og sådan noget, så samler man dem jo op. Okay, så jeg har en, jeg har en lille farm her. En lille skeletfarm, jeg har lavet. Vi skal nok kan kigge rundt på, hvad jeg har lavet indtil nu. Og nu tænker jeg, nu starter vi bare herover, fordi jeg var herover alligevel. Så hvis vi lige kigger herind. Okay, skal vi lige passe på ham der. Så herinde har jeg lavet en. Jeg fandt den her skeletspawner. Og så har jeg bare lavet helt simpelt 9x9 rum, hvor de falder ned i vand, bliver skubbet hen i midten. Og så bruger jeg en af de her nye vandsøjler, man kan lave her i den nye udgave af Minecraft 1.13. Til de ryger op, bliver skubbet over og falder ned, og så har de 3 eller 4 hitpoints tilbage her. Så jeg kan sådan 1, 2, 3, 4. Ja, så. Men det er ligegyldigt med mig, at jeg har. Bare de har nok til, at de kan dø af et slag med det diamantsværd. Så det er fint nok. Og så samler jeg bare tingene op her. Og så herover der har jeg mit affaldshul. Det er bare noget vand dernede. Så ja, her kan vi komme op. Så lad os se, det er sikkert nat udenfor, vil jeg tro. Det her, det er så ude midt i ingenting. I kan se her. Det er sådan midt i. Der er bare sådan en ødemark her, eller hvad man skal sige. Åh, der er en ko. Hej, ko. Pas på, der kommer en zombie. Dø! Sådan. Okay. Det kan være, at vi lige kan få noget. Hvis jeg tager den der i den anden hånd og skyder koen, så brænder den kødet, eller koger kødet. Plus, at jeg får looting-effekten fra mit svær. Jeg har looting 3. Hvis jeg så har boon i overfand, så får jeg stadig looting-effekten. Så det er rigtig fedt. Lad os tage den der ned igen. Okay, så det her, det er bare ude midt i ingenting. Jeg lavede den her, da jeg lå frem og tilbage for at skulle bygge den her, og så kunne finde stedet igen, da jeg lavede den der meget grimme pind. Men det er sådan noget, man gør i starten. Og for at komme ned igen, så skal vi bare over i den her side, og så kan vi svømme ned. Jeg har respiration på min hjelm, så jeg kan se under vandet og sådan noget. Så okay, så er vi nede ved den her spawner igen. Og de ryger op, falder ned, jeg slår mere, jeg får XP, jeg får deres drops. Og jeg kan enchant her, så jeg er tilbage om 2 sekunder. Okay, så er vi hjemme der ved det hus, jeg har bygget her. Det her, det er mit starterhus i den her verden. Jeg startede et eller andet sted derovre, tror jeg nok. Og det første lang tid, det var på en stream, der sejlede bare rundt lidt efter et sted at bo. Og så ville jeg løbe bare rundt og samlede sådan nogle forskellige ressourcer og sådan noget. Og så efterhånden, som jeg. En miner dem øjeblikkeligt nu, fordi den er blevet efficiency 5. Nice, det tog lidt tid før. Så nu er det også hurtigere at hugge træerne noget. Okay, ja, vi kommer til alt det her. Så jeg endte med at vælge den her lille. Det er sådan en lille ø her, men der går en. En lille flod igennem. Hvorfor der er høns over det hele? Altid. Høns alle steder. Okay, også dig. Så jeg lavede et lille underligt hus her. Det er meget simpelt. Det er ikke ret stort. Det er 3 bredt her, og så en lille gang, og så 3 bredt her, og der har jeg en lille seng. En enchantment fætter, nogle ovne, og så skrald, eller du ved, ting man samler op undervejs. Der er det her nye kelp, jeg har lavet noget af, det kan du koge, hvis ikke du vidste det. Og så når du koger det, så får du dem her, og dem kan du spise, hvis du er sulten. De er sådan cirka lige så gode som vandmelon, måske endda lidt bedre.
Og ud af dem kan du så lave de her blokke. Hvis du har 9 af dem her, så kan du lave en af de her blokke her. Se. Hvis vi tager med. Kom nu. Og jeg tror faktisk, at jeg kan pakke den ud. Ja, se. Du kan også pakke den ud igen. Så hvis du tager 9 af dem her, så kan du lave en af de her blokke her. Sådan. Bum. Okay. Og de her blokke, dem kan du så smide ind i for eksempel en ovn. Boop. Hvor du mangler et eller andet, der du skal have kogt. Se om vi har et eller andet, vi skal koge. Vi har noget. Et eller andet mad der. Boop, ind med det. Og så bruger den det der. Nu det her, det er spild, fordi den her, den kan brænde 20 items. En almindelig kul, den kan brænde, den kan brænde 8 items. En blaze rod kan brænde 12 items. Men den der, den kan brænde 20. Så det her, det er lidt spild. Men det gør ikke noget, jeg har så mange af dem. Så pyt nu bare med det. Så jeg har sådan sorteret tingene lidt her i, det her, det er ting af træ og naturting, ikke? Og så har vi noget is og nogle smoothstone og nogle alle mulige andre ting. Mob drops herinde. En masse over for skeletfarmen. Nogle, ja. Jeg har faktisk også lavet en slimefarm, det finder vi til. Heroppe har vi bone blocks fra skeletfarmen. Ting fra nether. Kul, redstone og goodies herinde. Og så om vi har nogle goodies. Så vi har lidt jern, lidt emeralds. Jeg har fundet en af de her Heart of Sea, men jeg har ikke fundet de der ting, der skal rundt om. Jeg ved ikke lige, hvor jeg skal. Jeg tror, jeg skal slå de der gutter ihjel. De der drowned, der kommer op af vandet. Jeg tror, jeg skal slå dem ihjel for at få de der... de der Nautilus Shells, tror jeg nok, det hedder, der skal rundt om. Jeg ved ikke, hvor jeg ellers får dem. Så skal vi måske ud og kigge i de der sunkne skibe og sådan noget. Det har jeg ikke gjort ret meget af i den her verden her. Hvorfor sidder du i en båd? Nu har du ham der at passe på. Så får han ikke gå ud af båden, hører du? Han må ikke forlade båden. Du skal høre efter, hvad din mor siger, okay? Teknisk er jeg måske din mor, fordi jeg smed ægget, men... Okay, ja, så der er... vi har nogle af de her pilskader her. Der er nogle af dem, der har valgt at kravle ombord i en båd. Det har jeg ikke bedt dem om. Og dem kan vi breede, de her nye skildpadder, der er i spillet. Og det gør jeg ved hjælp af noget, der hedder seagrass, som vil være i naturkisten. Det er der. Og det her seagrass, det vokser nedenunder vandet hernede. Sammen med det her kelp. Det her kelp, det er alle steder. Men seagrass, det vokser sig for eksempel noget hernede. Og så bruger du en shear, som jeg ikke lige har på mig. Så shear du dem, og så flyder det op til overfladen. Ligesom alle andre items gør nu. Så hvis vi smadrer nogle af de her... Ja, det er bare lige hurtigt, hvis ikke I har set noget i en 13, så tager vi lige hurtigt nogle tingene. Så flyder det tingene op til overfladen nu, okay? Så med det her seagrass her, der kan vi så bare sige... hvis vi lige kommer herind... til dig og dig, der har været mange flere herinde. Jeg har lukket mange af dem ud, for at se om de kommer tilbage igen. Og det tror jeg de gør, fordi jeg ser de her skildpadder, de dukker op til dem her. De har kravlet ind i en båd, og der er nogen, der kravler op på land derhen og sådan noget. Så jeg tror de kommer tilbage igen. Så ja, se, så lægger de æg. Og så når der er gået, jeg ved ikke hvor mange nætter, så klikker de her, og så kommer de der små skildpadder. Og når de små skildpadder vokser op, så får du de her shoots. Det er deres skjold fra, da de var lille skildpadde. Når de bliver sådan en stor skildpadde, så smider de det lille skjold. Det hedder en shoot. Det er dem her. Og så, dem kan du så tage 5 af, og så kan du lave sådan en hat her. Og den her hat, den gør, at du kan ånde under vandet 10 sekunder længere, end hvis du ikke har den hat på. Og du kan enchante den hat. Det er rigtig cool, synes jeg, at du kan enchante den. Fordi ellers er det ikke et særligt nyttigt item. Men fordi du kan enchante den, den vil aldrig blive lige så god som en diamanthjelm, jeg mener. Men det er stadigvæk et sjovt item. Det er mere sjovt, end det er sådan nyttigt, synes jeg. Så ja, det her, det er mit lille hus. Rundt om det, der har jeg bygget et par små ting. Vi har portalen til at komme til nether. Den går vi ind i lige om lidt. Så har vi høns over det hele, som sædvanligt. Jeg har bygget en simpel mob farm heroppe, som jeg faktisk har kludret i. Det skal jeg op og have fikset. Jeg forsøgte at lave en creeper farm, hvor der kun er creeper, der kan spawne. Det fungerer også sådan mestendels. I ser, jeg får masser af gunpowder her. Så det er godt. Men nogle gange så spawner der edderkoppe. Det er ikke så godt. Det der, det er fra hønsene, det, der går rundt her i nærheden, jeg bliver sur på. Så smadrificerer jeg dem, når de er her i nærheden. Så kan jeg sådan... Og så kan det være, at en af tingene ryger derind i. Det er derfor, der ligger de der ting derind i. Okay? Ja, det er også ligegyldigt. Men nogle gange så spawner der edderkopper deroppe. Og det er fordi, jeg har brugt knapper i stedet for half slabs til at forhindre dem i at spawne på gulvet deroppe. Jeg ved ikke, om det duer længere. Nå, jeg har, som I nok kan se her, så har vi en lille kofarm, som vi kan lige hjælpe dem med at blive til flere køer. Så vi lige at gøre sådan her, så væk med jer. Dem skal ikke mere. Så hopper vi bare på hovedet herinde i, og så fodrer vi alle dem her. Åh, nu væk med jer, og så løber vi ud og stikker af. Det var lige før jeg overreagerede der. Okay, så herovre der har vi... Der har jeg får. En hel del af dem, der er over 100 derinde, tror jeg, og der er vel 60 derinde eller sådan noget. Det er også ligegyldigt, hvor mange der er.
Jeg spiller single player, min computer garanterer det, og jeg har ikke noget lag, så det er fint nok. Hvis jeg begynder at lag, så slår jeg bare nogle af dem ihjel. Nu har vi fået en creeper ned. Yay! Så slår jeg ham ihjel med mit lootingsvær, og så får jeg gunpowder herinde. Sådan. Så det er en meget simpel farm, der vi skal op og fikse den på et tidspunkt. Det gør jeg nok bare off-cam eller på en stream eller sådan noget. Så huset, mobfarmen, dyr derovre, portalen til Nether. Jeg har plantet nogle forskellige træer her. Jeg ved, du har hentet saplings rundt omkring. Jeg har sejlet rundt i verden en hel del. Vi har noget sugarcane herovre. Jeg skulle bruge en af de her, fordi jeg skal sætte en egen... Det kan vi faktisk måske prøve at gøre sammen. Lad os prøve at se, om det stadigvæk dur. Vi kan teste det i hvert fald. Men det er ikke sikkert, at vi laver hele maskinen, fordi det er en lang proces. Men jeg tror faktisk, jeg har i min... Jeg har lige fået skaffet endertest, det havde jeg ikke. Hvad har jeg gjort af det? Jeg havde gjort klar til det. Her er det. Fordi jeg skulle lave en af de her iron golems. Så jeg skulle have fat i kaktus, så jeg skal ud. Jeg skal også bruge kaktus, ja. Nå, men det kigger vi på senere. Hej, høren. Jeg skal ikke møde dig. Sådan. Godt. Så hvis vi kan lige gå over her. Som jeg så mit hus der før. Her har jeg chokoladebroen, kan jeg godt lide at kalde den. Det er Dark Oak Trapdoors, jeg har lavet den her ud af, fordi jeg skulle lave en lille simpel bro. Så brugte jeg de der trapdoors. Hov, se, der er en skildpadde, der kom tilbage. Hej, skildpadde. Så, og det er bare så, jeg kan komme fra den ø over til det herovre, hvor jeg har min mine. Og hvis vi går herind, så har vi det samme. Her har jeg så faktisk en bobblesøjle, der hiver mig ned af. Og hvis du bruger... Det der magma-blok, jeg ser lige her, i en søjle af source-blocks, så hiver den dig og items nedad. Så jeg bliver trukket ned her. Den her over, den gør det modsatte. Den skubber mig opad, så kan jeg gå over den her søjle, så bliver jeg hævet ned. Så det er sådan en slags elevator med to vandsøjler, det er genialt. Det kan jeg egentlig rigtig godt lide fra den her. Så hernede, der har vi en mine, se, hvor jeg har vanemarnet sådan til de forskellige steder, hvis vi går igennem over til den anden side. Der er ikke kommet så langt, jeg har heller ikke minet så langt under de her tunneler her. De er ikke blevet så lange endnu, men det kommer. Plus jeg leder også efter caves, så jeg kan lyse caves op her i nærheden. Så hvis jeg møder på et cave-system, så udforsker jeg det. Så jeg har bare pyntet dem lidt, så for at væggen er ren. Der ikke sidder alle mulige redstone og dirt og grus og cobblestone. Alle mulige væggen er ren, gulvet er rent. Så det er et hyggeligt sted at være, selvom det bare er en mine. Og herover er det det samme, jeg har vand her, de her... skilte her på begge sider for at holde vandet tilbage, eller så bliver det plask ud her, fordi det er jo source blocks alt det her. Det er også ligegyldigt. Endnu en mine. Jeg har plantet nogle af de her æg her. Hvis vi F3'er på dem, så kan I se herovre, der kan I se deres hatch level. Den her er på hatch level 0. Jeg tror det er fordi den ikke har adgang til sollys. Jeg tror aldrig den her vokser op. Men der kan I så se, den skal op på hatch level 3, så kommer der en lille skildpadde ud, men det ved jeg ikke om der nogensinde sker. Mere mineshaft hernede. Og mens jeg mineshaftede rundt hernede, så ledte jeg på med sådan en slimefinder-program på internettet efter en slime chunk. Og fandt ud af lige her under min base, som er lige deroppe, der er en dobbelt slime chunk her. Sådan her gravet ud. Der er selvfølgelig ikke nogen slimes lige nu. Og så bare pyntet væggen en lille smule, så den ikke er grim at se på i hvert fald. Og herover har jeg fundet en anden spawner. En edderkoppe spawner. Da-da, det er bare helt almindelig edderkoppe. Ingen anelse om, hvad jeg vil gøre med det her rum. Der er altid nogen, der spørger om seedet, så hvis I vil have det, så er det lige der, så kan I kopiere det. Der er bare noget kæveløjse derovre, jeg har lyst op. Lava. Så der er ikke rigtig noget hernede. Jeg går ned og tjekker den her en gang imellem, det er derfor, jeg havde nogle slime balls. Der er lidt mørkt lige her. Lad os lige sætte en fakkel. Sådan cirka der. Okay, godt. Det her det er bare en mine, det behøver ikke at være super, super pænt. Så det er, hvad jeg har fået lavet hernede. Jeg har fået skaffet nogle diamanter, jeg har fået skaffet nogle slimes. Jeg har fået lavet en elevator, en lille bro, et lille hus, en lille mobfarm. Som sagt, der er lige startet, så jeg er ikke kommet ret langt endnu. Så ja, og så er der de her, hvad hedder de her gutter, der kommer om natten. Phantoms hedder de. De kommer, jeg prøver at lade være med at sove, så det er sjældent, jeg sover, fordi vi glemte at sætte den her op. Jeg løber lige dernede igen. Okay, så er vi hernede igen. Lad os se. Få det væk. Jeg vil prøve at spawne ham her. Arulever. Sådan en egen golem. Men se om det virker faktisk. Vi skal nok lige lave et hul til ham her. Så nej. Jeg har knockback på det her svær. Så se om vi kan få gjort det her. Om ham her han vil. Hired help. Oh yeah. Hallo, makker.
Okay, så de går efter ham. Det, der er vigtigt her, det er sådan set ikke, om han bliver sur og slår tilbage. Det har vi ikke behov for, at han gør. Det, der er vigtigt, det er at se, at de her slimes, at de stadigvæk ser ham, Iron Golem, som en fjende, og går efter at slå ham ihjel. Og det gør de. Så det, jeg skal have gjort, det er, at jeg skal have stillet en Iron Golem hernede, eller et sted. Tak, her Golem. Og så skal vi have sørget for, at slimesene kommer op hen imod ham. Han angriber ham igennem gulvet. Er det... Det var en stor en hernede før. Han angreb ham igennem gulvet. Det er et mirakel. Okay, men ja, vi skal sørge for, at de hopper hen imod ham et eller andet sted, og så skal de hoppe ind i en kaktus og dø, og så samler vi deres drops op med en hopper. I har set det før, så jeg vil ikke... Det er også derfor, at mange af de her ting, det har vi set mange gange før, og jeg spiller bare single player, så jeg laver bare tingene, som jeg ved, de virker. Men det er i hvert fald slime farm, og det duer stadigvæk med Iron Golem. Nu ser jeg, at han længe har levet her. Det er ikke sikkert, at han overlever så længe hernede, hvis han bliver overfaldet. Så det er den måde, jeg får slimeballs på. Så er vi heroppe igen. Jeg vil bare lige vise jer, at de her, de her æg her, hvad hedder de? Turtle æg hedder de. Hvis du har en selvtørtakke, så kan du faktisk samle dem op. Hov, shoot. Jeg kommer også til at træde på dem. Der var to før. Der var tre i alt, så minede jeg en, så var der to. Så kom jeg til at træde på dem, så nu gik det ene stykke. Så du kan flytte dem, hvis du vil. Det er det, jeg vil sige. Og du kan bare samle dem op, ligesom jeg har gjort, og stille dem dernede i... nede i kælderen dernede. Så nu prøv at se, hvis vi nu sætter en der, og så en herover måske, så kan det være, at de vokser op her. Det ved jeg ikke. Der er ikke andet at gøre, at prøve med de her nye ting her. Det er fedt at få nye ting og prøve nye ting. Så det er... Jeg tror, det er, hvad jeg har lavet. Lad os se. Lavede jeg ikke en map på et tidspunkt? Jeg har lavet Bird Treasure Map. Det har jeg fundet et eller andet sted. Jeg har lavet en map. Jeg ser her, vi er hernede. Og så heroppe, lige udenfor, heroppe, der er skeletfarmen. Så jeg løb frem og tilbage her mange gange i starten. Indtil jeg besluttede mig for at lave en nether tunnel, som jeg skal vise jer nu. Så vi har, vi har en nether her. Uup. Og jeg sætter skilt på, sådan, så hvis jeg skulle betvivle, hvad den her portal her den betyder, så betyder den det den måde, du kommer ind i nether på. Ej, jeg havde skilt for meget, jeg løb forbi, og så jeg sætter den bare der. Så jeg gad ikke løbe ind og putte det i kassen med træ, så jeg satte skiltet der, fordi sådan er jeg. Okay, så det her, det er mit nether. Lad os lige prøve at gå ud herfra først, så I kan se, hvad vi startede med. Jeg startede på sådan en lille ø, flyvende ø her, af de her blokke her, netherrack. Deroppe i luften, hvor min portal var på, og jeg havde en grim trappe ned. Og så løb jeg igennem det her, på den her måde, når jeg skulle fra min baseportal og over til den portal, jeg satte op over i min skeletfarm. Så skulle jeg jo igennem her. Det er ikke svært, det er ikke en lang løbetur. Og jeg skulle slås med ghasts, og der, jeg var ved at falde i lava hele tiden, og der var de der... jeg kan ikke huske, der var noget, der gjorde ild over det hele også, ja. Så jeg lavede den her gang her, som går fra min base derhen, og ingen steder ellers. Og så går den bare lige over til herover, hvor jeg så har lavet min portal til skeletfarmen. Og det ser sådan her ud indeni. Jeg vil bare lige vise jer det udefra, men den ser sådan her ud indeni. Den er ikke specielt kompliceret. Den tager lang tid at lave, selvfølgelig. Fordi jeg har alle mulige forskellige blokke. Men jeg vil bare have, at den ikke skulle være så... En lille gang, så tænker jeg, at jeg kan godt bare gøre den lidt pænere. Bare en lille smule. Så de her glowstone-lamper, de sørger for, at de her magma-blocks, de bliver ved med at lyse. Så hele gangen er en lang lampe, faktisk. Smid af over det hele. Så ja... Og så har jeg lavet sådan en lille udgang, så jeg kan komme ud derindefra. Jeg er rimelig i sikkerhed for gas fireballs derinde. Men ikke 100%. Og det er med vilje, at jeg har gjort det. Der skal være en lille risiko. Og man kan også kigge ud sådan her, det kan jeg godt lide. Men en gas fireball kan altså også godt komme igennem her ind i. Men det er derfor, jeg har bygget det hele ud af sten. Alting er sten, og det er derfor. Det er fordi fireballs stadig kan komme herind. Så hvis jeg havde glas her for eksempel, og jeg stadigvæk havde en revne her, så ville den flyve ind og smadre glasset. Det eneste, den kan smadre nu, det er de der. Og de der. Alle andre blokke kan bare ghasts ikke smadre. Måske portalen, men ja, det går nok. Skeletspawner, den har vi set. Hvis vi løber igennem skeletspawneren, så har jeg lavet en lille... Her lavede jeg i går på en stream. Og en trappe, der går op her med en lille... Bare en lille almindelig trappe. Og her er en platform, hvor Wither Skeletons kan spawne. Jeg har ikke fået... Jo, jeg har fået et par stykker til at spawne her, så jeg ved, det er et rigtigt sted. Jeg skal bare have den udvidet og gjort nogle andre ting ved den. Men der er et stort fortress her. Lige derhenne er platformen.
Og hernede, hvis vi løber herhen, så skal jeg finde noget træ, jeg har sat op herhen. For ligesom at markere noget, jeg skal arbejde på senere. Et senere projekt, som er her. Og så går vi herover. Og jeg tror, jeg skal op her. Jeg er ikke helt sikker. Der er nemlig en dobbelt blaze spawner hernede. Det er ikke her. Så er det nok, så er det nok derovre. Eller derovre. Der er en dobbelt blaze spawner hernede et eller andet sted. Hvor du kan stå ligesom her i midten. Og så er der en blaze spawner der. Og så er en derovre. Så man kan lave noget dobbelt blaze spawner halløjser. Og det kan godt være, at jeg gør det på et tidspunkt. Men jeg vil bare lige vise jer, at jeg har fået lavet lidt i Nether. Jeg har ikke fået lavet end eyes endnu. Jeg har ikke let efter... Hallo? Jeg har ikke let efter et stronghold til at komme til the end. Men jeg er begyndt at samle ender pearls. Jeg tror, jeg har 13 eller sådan noget på nuværende tidspunkt. Så det... Hej. F over den anden hånd. Sådan så vi får looting. Og vi fik en der return til center, den har jeg godt nok fået. Men ja, vi fik en ghast til, det er godt, så kan vi summon dragen eller lave et eller andet halløjs ud af det. Er der andre? Er der flere, der får slås? Skal vi stands? Skal du slås? Var du slås? Nej, jeg tager ikke slås med dig. Okay, så hernede er bare en platform, 19x19, hvor to af de her stier, de mødes i et kryds, og så har jeg bare bygget den her op. Bare for, der var et eller andet. Så jeg har heller ingen... Oh, jeg har ikke... Featherfalling længere. Det havde jeg glemt. Åh, min ben. Okay. Hvis vi så går ind i skeletspawner, det var der, vi faldt ned deroppe her lige før, hernede. Jeg vil lige ud og nakke et par ghasts. De fløj rundt, lige rundt om min tunnel der, så jeg vil lige... Jeg er oppe på 4 ghasts til sådan. Det er fedt. Så ja, jeg kigger lige på min arm, og den har det faktisk ikke særlig godt. Her er noget jern, jeg har lidt jern her. Kan jeg ikke reparere noget af det her? Fordi det her, det duer ikke. Det er armor nu. Prøv at se den her fede hat. Protection on breaking respiration og aqua finish. Den er god. Hvis den er været... så døde den. Jeg havde forberedt den næste, den faldt ned. Det var godt. Hvis den er været ud af diamant, den her hjelm her, så den været perfekt. Så skulle den bare lige have mending på, og så var det det. Og så skal vi have en elytra, det er vi ikke kommet til endnu. Mine bukser, de skal også repareres. Jeg tror ikke, jeg har nok levels til at reparere dem. De kan også godt nok kun 4 levels at reparere. Kan jeg få det? Ikke med en. Der var kun en. Guldbukser. Protection. Dem skal vi i hvert fald ikke gennem. Sådan. Så ja, lad os tage det der på igen. Jeg skal reparere det, så jeg skal lige level op. Og ellers, så jeg skal også have noget kul. Ja. Men jeg vil bare lige vise jer min verden her. Hvad jeg har spillet her, mens det har været for varmt. Jeg har ikke rigtig spillet over på Fullcraft-serveren. Jeg har ikke været humør til det. Alle de andre store YouTubere, de begyndte at spille vanilla, og jeg fik helt vildt vanilla-kløe. Jeg vil spille vanilla også meget, også meget, også meget. Så jeg gik i gang med den her verden her. Og jeg startede på en stream, og jeg spillede en del af dem på stream, og jeg har spillet her sammen med en kammerat, der var på besøg, og jeg har spillet en masse for mig selv, og AFK herinde en hel masse, så ja, ja. Det er hyggeligt at være tilbage. Jeg ved ikke, om det bliver en serie af det her. Det vil jeg overhovedet ikke love, men jeg vil bare lige vise jer, hvad jeg har lavet, mens jeg har været væk. Så jeg vil smutte igen. Pas på dig selv. Vi ses. Hej hej.